Ja, jeg skal snakke om, hvordan et DNA går fra at være et DNA til et protein. Og det kan man se på den her lille model heroppe. Der foregår en transkription, hvor DNA'et bliver omdannet til et RNA. Derefter kommer RNA'et ind i ribosomet, og derefter bliver det produkt fra ribosomet lavet om til et protein. Transkriptionen foregår ved, at et led i DNA-kæden, eller DNA-sekvensen, bliver åbnet, hvor et enzym så kan aflæse den her DNA-kode, og derefter nærmest lave en kopi af DNA'et, som så hedder RNA. Selvfølgelig er DNA-sekvensen bygget op af de 4 basepar: adenin, thymin, cytosin og guanin, altså A, der sidder over for T, og G, der sidder over for C, hvor at det produkt, der kommer ud af transkriptionen, altså RNA, er bygget op af U, A og C og G, så at U det erstatter T og sidder sidder over for A, adenin. Efter transkriptionen, hvor at enzymet laver den her RNA-streng eller sekvens, forlader RNA cellekernen, vi ser her, som er den lille boble, og finder et ribosom i kroppen. Og når RNA'et forlader cellekernen, bliver det til et mRNA, som så er et messenger-RNA. Et messenger-RNA, det giver besked her til ribosomet omkring, hvordan aminosyrerne skal sidde i det her protein. Og det er så der, translationen kommer til at foregå. Og det kan man jo så se nede på det her billede hernede, som er en meget god beskrivelse af, hvordan translationen den foregår. Og den foregår ved, at den her RNA-sekvens kommer ind i ribosomet og bliver aflæst af ribosomet, hvorefter at ribosomet får hjælp af de her tRNA, altså transport-RNA, til at finde aminosyrer, der passer sammen med den sekvens, RNA'et har med sig. Det her tRNA'et finder, eller har en triplet med, der passer til sekvensen på ribosomet, og en triplet det er de her 3 basepar, eller 3 baser, der sidder her, som så bestemmer, hvilken aminosyre, der skal sættes på proteinet. Når der ikke kan tilføjes flere aminosyrer til proteinet, så er proteinet altså færdigt. Aminosyrerne de skal sidde i en bestemt rækkefølge for at lave et bestemt protein, men det her det sker alt sammen automatisk, da aminosyrerne bliver sat sammen afhængig af, hvordan sekvensen på RNA'et er. Ja, det var det.